prins Joachim i dag, en lørdag for 50 år siden, kom til verden på Rigshospitalet, og dronningen og prinsens anden søn skal altså fejres herinde i palæet bag mig i aften af små 100 gæster. Det er gode venner og familie. Det bliver en rigtig familiefest. Over fra et af de andre palæer, ja, der kommer altså prinsesse Alexandra, Susanne Wittgenstein Berleburg og hendes mand, greve Michael Ahlefeldt Laurvig Bille. Og de bliver de stoppet, eller? De er ved at lave selfies, ja, det er klart. De har også i god tid til festen. Og det er Tatjana, prinsesse Tatjana i den gule kjole, og så altså prins Nicolas ude til højre, og så det glade nygifte par. Prinsesse Alexandra, Susanne Wittgenstein Berleburg og kammerherre hofjægermester greve Michael Ahlefeldt Laurvig Bille. De har hver sær beholdt deres navne, for som greven sagde, de havde så rigeligt. Så her på den røde løber prinsesse Tatjana og prins Nicolas af Grækenland. Og der er iver efter at fotografere den smukke gule kjole. Får jeg et blik her? Og tillykke. Ja, tillykke. Ja. Og der bliver sagt tillykke til det nygifte par. Også en meget, meget smuk kjole, som prinsessen har på i aften. Og her er det så grevinde Alexandra, som ankommer, prins Joachims ekskone. Grevinde Alexandra, som er mor til prinsens ældste børn. Kan vi få lov herovre? Og hun er ankommet sammen med direktør Fritz Schur, som er sød og ledsag grevinden her til aften. Jamen, jeg glæder mig rigtig meget til at fejre prins Joachim. Den store fødselsdag. Tak. God fornøjelse. Tak. Store familier kræver store biler. Her er det hans kongelige højhed, kronprinsen, der kommer først ud af bilen. Og så åbner dørene sig, og ud kommer prinsesse Josefine, prins Vincent, Josefine, prins Christian. Og så rundt om bilen venter vi lige på, at der mangler jo to, nemlig prinsesse Isabel og hendes kongelige højhed, kronprinsesse Mary. God aften. Må vi have lov at få et billede af? Må vi gerne få et billede? Tak. Tillykke med deres bror. Må jeg få et smil her til mig? Flot familie, der står der i, hvor de bare den ene flottere end den anden. Farvekoordineret kronprinsessen er i lys grøn, og prinsesse Isabella i lyserød, og prinsesse Josefine i lyseblå blonde kjole, og selvfølgelig med fine sandaler og perler på skoene, og så fint. Kronprinsen prøver at styre flokken om. Og prins Christian kom til at træde i sin mors slæb. Han skal jo lige lære det, siger hun lige så sødt. Og det tog hun med et smil. Får jeg et smil herovre, kronprinsesse Mary? Står hun og venter, og over i bilen der, der er det så Vedel, som kommer farne ind der. Og det var altså lensgreve Tito Vedel og hans kone, som kom ind nærmest bagdøren ind
og dronningen tager nu imod prins Felix og prins Henrik. Dagens fødselar, prins Joachim, hans kongelige højhed, prins Joachim, 50-års fødselaren. Og så står han der med sine, kommer prinsesse Marie, prins Nikolaj og prinsesse Athena, så fin i lyserød. Og nu hilser prins Joachim både over mod Faneborgen, men også over mod de mange mennesker, som har taget ophold herinde på Slotspladsen for at se og sige tillykke til, for at sige tillykke til prins Joachim og hans familie. Prinsesse Marie. Dronningen står glad og spændt og venter på at sige til at slå ud med armene. Tillykke, min dreng. Så hilser Felix på farmor, og så står de alle sammen i døren og vinker. Så sødt et billede, dronningen sammen med sin næstældste søn og hele hans dejlige familie. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.